Nu skal vi lave noget med mælk og mælkeprodukter. Og det har man altså brugt en hel del af. Vi bruger noget kernemælk. Kernemælk er i virkeligheden præcis det, og som man siger, det er mælk fra kernen. For hvis man syrner sin fløde, før man laver, når man laver smør, så får man altid noget kernemælk ud af det, ud over smøret. Og kernemælk kan man bruge til friskoste, det er noget af det, vi skal lave. Og vi kender alle sammen sådan nogle friskoste. Philadelphia, hvad der ellers er. Og i virkeligheden så er det bare et spørgsmål om, at du varmer kernemælken op langsomt. Så skiller den i ostemasse og i vale. Derudover skal vi selv lave noget tykmælk. Min udgave er nok måske lidt fed. Jeg laver den på sødmælk og piskefløde, som varmer op til næsten kogepunktet. Ikke helt op at koge. Det er lidt mere end 1 dl i, for ellers så tror jeg, at det bliver for tyndt. Og begge dele skal op, overvarmes op på komfuret langsomt. Når jeg ser kernemælken, skal man passe lidt på ikke at få varmet alt for kraftigt op. Så bliver den skilt i stedet for ost. Den jeg rører i her, det er tykmælkskryden. Det er sådan, at kernemælken kan lade stå stille og roligt og skille. Men det her, det skal bare varmes op. Så derfor kan man godt tillade sig at sætte lidt mere knald på. Nu varmer man op. Den skal omkring 90 grader, altså lige før kogepunktet. Den skal ikke op og koge. Det kogt mælk, det kan man faktisk smage. Men den skal meget højt op. Nu begynder man faktisk snart at kunne se, at der sker det, at kernemælk, nu skal jeg se også, når for højt op. Men at kernemælk begynder at skille, man kan se, at den ligesom er sådan en rand herovre. Så skulle den meget gerne samle sig til en masse i midten, og så ude i kanten, så har du alt det der vale. Ostevale. Det kan man faktisk bruge brød, hvis man vil det. Man skal passe på, at man ikke får den op, og man skal ikke koge den. Det skal simpelthen bare opvarmes godt igen, så skiller den af sig selv. Så gænger så, det her er så ved at være der. Jeg skal lige op. Kan jeg se. Og så skal den bare stå og køle af. Og så sker der faktisk ikke mere. Før jeg putter kernemælken i. Hvis man så efter, så kan man faktisk godt herude i kanten se, at der ligger sådan noget lidt vandagtigt. Og venter på at komme op. Men jeg kan stikke i den der hvide masse og se, om der hænger noget fast. Hvis der gør det, så er den altså ikke færdig. Nu synes jeg faktisk, at den er ved at være samlet nok. Så nu gør jeg det, at jeg tager min sigte, min lille sig her. I virkeligheden så skulle man også have et lille osteklæde i det, som er et stykke stof med meget langt mellem hullerne. Det minder om sigte, men det er for at sikre, at man ikke får helt alt for meget af det gode ud. Det gør jeg nok her, for ja, det har jeg ikke. Men nu hælder jeg det. Så gør jeg selvfølgelig om, at ikke alt osten ryger ud med valen. Nu lader jeg lige stå over til afdrypning, for man skal selvfølgelig alt det der vale af. Man skal heller ikke pære alt for meget rundt i det, fordi så får man det hele til at gå igennem. Nu har vi gjort vores tykmælk klar til at blive gjort færdig. Du skal stå og køle af lidt. Den er stadigvæk for varm. Den skal ned omkring de der 20 grader, det vil sige, at den skal være fingerlun, før man begynder at hælde kernemælken i. Ellers så er jeg temmelig sikker på, så får vi ikke noget som helst tykmælk ud af det. Friskosten, den er faktisk færdig nu. Den kan man så, hvis man vil, kan man faktisk ryge den. Man kan også spise den, som den er. Eventuelt med lidt salve eller nogle krydderier i, så man ligesom kommer til at smage lidt. Den er meget fersk nu. Den vi skal lave, det er tykmælk. Og med tykmælk er det sådan, at det skal faktisk stå til i morgen, før det er ordentligt færdigt. Men der skal lige noget i det, der får det til at tykne. Nogle mælkesyrebakterier, det får vi fra kernemælken her. Og her er altså en god chat i, for der er nok. Og lidt over 1 dl. Så skal det stå ved stuetemperatur i 18-20 timer. Og det skal ikke stå i den her gryde, men i nogle flade fade, for ellers så bliver det ikke til noget. Tykmælken, når den har stået natten over, så bliver den tyk. Det er faktisk det, der får navnet af. Det er selvfølgelig mælkesyrebakterien, der gør det. Altså man kan se her, den har ligesom ændret konsistens. Nu har jeg puttet fløde i, det er nok også derfor, den er blevet lidt gul i overfladen, så det er, den går lige rødt i.
Her har vi sådan en færdig tykmælk, hvor jeg har puttet nødder, æbler, lidt tørret frugt og lidt honning på.